Lejre Forsøgscenter er kendt af mange besøgende for sin smukke natur og for de rekonstruerede oldtidshuse. Men hvor mange ved mon, at det var for at foretage forsøg med disse huse, at centret i det hele taget blev sat i verden? I 1964 blev Lejre Forsøgscenter stiftet, og i sommeren 1965 påbegyndte man anlæggelsen af intet mindre end en hel landsby af rekonstruerede jernalderhuse og kopier af fund af jyske hustomter fra perioden mellem 100 år før vortidsregningen til 100 år efter. Byggearbejdet i Lejre var organiseret som sommerlejre med deltagelse af unge fra Danmark og hele verden. Drivkraften bag alt dette var den unge etnologistuderende Hans Ole Hansen fra Alderslev ved Lejre. Forud for jernalderlandsbyens anlæggelse var gået nogle år, hvor forskellige idéer havde udviklet sig og var blevet afprøvet andre steder. Ideen var at rekonstruere et jernalderhus med udgangspunkt i arkæologiske udgravninger. Senere skulle huset brændes ned, og brandtomten efterfølgende udgraves. Brandtomten skulle herefter sammenlignes med de originale udgravninger af brandtomter fra jernalderen. Om morgenen den 9. august 1967 er alt klar til brandforsøget. En livagtig indretning af jernalderhuset skal styrke forsøgets troværdighed. Der er blandt andet placeret en hylde til tørring af korn og en træseng. Forskellige slags lerkar står på gulvet og på hylder. Der er ophængt kødstykker, fiskenet og vævevægte. En økse er hugget ind i en stolpe. En selvdød kalv må gøre det ud fra jernalderhusets husdyrbestand. Trædele, som for eksempel tagets raftelag og den bærende konstruktion, er registreret med påsømmede blikmærker. Så kan man følge, hvor stolpen falder, selvom alt træ er brændt væk. Udstyr til registrering af temperaturer står klar. Så sættes der ild til huset. Ilden breder sig fra et stort bål på ildstedet til en ophængt tørrehylde og derfra videre op til taget. Kun få minutter efter, at det store bål er tændt, sker overtændingen. Overtændingen skaber en flammestorm, som øjeblikkeligt ville have dræbt alt levende i huset. Heldigvis er forsøgsdeltagerne kommet ud efter ordre fra de professionelle brandfolk fra Københavns Brandvæsen, der bistår ved forsøget. Nu udvikler branden sig kraftigt. Synkroniserede ure skal lette dokumentationen gennem fotos og film. Under nedbrændingen indtaler Hans Ole Hansen konstant kommentarer på en båndoptager. Husets mønning synker ganske langsomt ned. Nu styrtede østgavlen ned. Kraftig varmebølge slår ud her. Hullet i østgavlen er spærret. Rafterne rager op, nærmest som ribbenene på en hval. De vipper højere og højere op. Der er endnu ikke brændt over. Det er meget interessant med dette. Mønningen tynger åbenbart traftelaget ned. Efter 15 minutter er hele taget faldet. Stolperne står som brændende søjler, indtil de styrter om, mens de lerklinede vægge mere træt synker sammen. Efter kun 20 minutter er hele husets bærende trækonstruktion væltet. Og efter en time er den voldsomme ild reduceret til en ulmen i områder med meget tørv. Tilbage står blandt andet nogle af de store lerkar. 2 uger efter branden i 1967 foretog man en undersøgelse af et mindre antal kvadratmeterfelter. Her genfandt man blandt andet sporene efter en opstillet tærskeplads med de brændte redskaber og kornet afsat som sorte felter. En slags negativer på det rødbrændte lergulv. Man kunne også identificere spor efter rafter og andet tømmer fra taget som grå og sorte striber på lergulvet. Forsøgets hovedpointe var dermed blevet bekræftet, nemlig at spor efter særlige gøremål, inventar og husets konstruktion kunne observeres i arkæologiske brandtomter, hvis blot man forstod at oversætte og fortolke dem. Efter denne første lille udgravning i 1967 blev tomten dækket til med jord. 25 år skulle nu gå før den egentlige undersøgelse. I 1992 og 1993 blev den sydlige del af langhuset udgravet af arkæologistuderende fra Københavns Universitet. Udgravningen foregik som en rigtig arkæologisk udgravning, og derfor blev den i første sæson udført som et blindforsøg. Formålet var også at teste selve udgravningsmetoderne.
De deltagende arkæologer vidste for eksempel ikke, hvor huset præcist havde ligget. De vidste heller ikke, hvordan det havde været indrettet, eller hvordan nedbrændingen var forløbet. Resultaterne fra udgravningen blev sammenlignet med sporene fra oldtidens brandtomter. Fra brandens forløb vidste man for eksempel, at taget var styrtet ned, før væggene faldt ind. Dette billede kunne genfindes i de lag af jord og forkullet træ, som fandtes ved udgravningen. Disse mønstre kunne også genfindes i ægte brandtomter fra jernalderen. Men der kunne også sættes spørgsmålstegn ved nogle af de resultater, som var opnået ved tidligere udgravninger af oldtidshuse. For eksempel har man ved fund af større samlinger potteskår ofte forestillet sig, at de stammede fra krukker, der havde stået højt, for eksempel på en hylde, og var smadret i faldet. I brandtomten fra Lejre viste det sig, at de lerkar, man havde placeret på en hylde, ikke var gået i stykker. De blev fundet i samme tilstand som de kar, der havde stået på gulvet. Mange dele af husets konstruktion blev genfundet i udgravningen. For eksempel dele af det sammenstyrtede tag, samt dele af sydvæggen og gavlene. Ikke alle registreringer viste sig dog at være korrekte. For eksempel registrerede man en dør mellem stald og beboelsesende, som aldrig havde været der. I stedet havde der været et stænge til hø og halm. Ideen til døren kom fra en tidligere udgravning af en hustomt fra jernalderen. Og den tese må nu måske revideres. Blindforsøget gav også stof til eftertanke, fordi der rent faktisk var genstande, der ikke blev genfundet. Bagefter igen, så skal vi hjem og kigge på de planetegninger og fladetegninger, som Hans Ole Hansen sørgede for at blive lavet umiddelbart efter branden, for at sammenligne dels om vores udgravningsteknik og metode har været i orden, om vores hus simpelthen er det hus, som blev lagt her, eller om vi har tolket noget forkert. Hvad har vi tolket rigtigt, hvad har vi tolket forkert, og hvad har vi misforstået under udgravningen. Det er jo en kontrol, som man aldrig har på en arkæologisk brandtomt. Det, at man kan gå tilbage og se, om man har tolket tomten korrekt. En af de store overraskelser var husets dårlige bevaringstilstand. Det viste sig, at alt det træ, der ikke var forkullet efter branden, det vil sige de nederste dele af de nedgravede stolper i husets konstruktion, var i stærk forrådnelse. Det var derfor i sidste øjeblik, at huset blev undersøgt, hvis stolperne skulle genfindes som træ. På den måde lignede tomten allerede efter kun 25 år en rigtig arkæologisk 2000-årig hustomt. Heller ikke de forskellige lag i jorden efter gulvet og de nedsunkne vægge var tydeligere aftegnet, end de ville have været i en tomt fra oldtiden. Forsøgene i Lejre har gjort det lettere at tolke nye arkæologiske fund af brandtomter. Set i bakspejlet var brandforsøget et flot tænkt og meget visionært videnskabeligt forsøg. Det var med til at placere Lejres navn i international sammenhæng som en videnskabelig feltstation for udøvelsen af eksperimental arkæologi. I Lejre er der siden udført talrige forsøg med beboelse i jernalderhusene. Nogle forsøg er foretaget gennem længere perioder om vinteren, blandt andet af arkæologistuderende fra Københavns Universitet. Husdyrene i stalden medvirker til at give et realistisk indtryk af livsvilkårene om vinteren. Vi kan aldrig vide med sikkerhed, hvordan man i oldtiden har brugt jernalderhusene og levet i dem. Man kan få en fornemmelse af, hvordan husene fungerer ved at bruge og opholde sig i dem. Og hermed kan idéer til nye teorier om jernalderens levevilkår opstå.